Hej YouTube. Hej hej. I dag har vi lige stillet paintball. Hvad nu det hedder? Paintball source bane. Som egentlig er ret sej. Okay. Og så med Jeg har ikke. Har du? Jeg har ikke. Nej. Jeg spiller online. Nogle gange de er bare nogle lorte. For helvede, jeg kan ikke ramme. Så får vi kraftedeme med. Og altså, au. For helvede. Okay, den er lidt... Okay, pistoler. Der. Køb rifler, så skal vi kraftedeme bruge AVP, vi skal. Vi skal kraftedeme nye på svængestedet. Okay, det er sjovt. Hyggelig lykke, hvis vi bare står. Kom her. Ja, det ved jeg, det ved jeg jo. Godt op. Åh, fuck. Og kræfter med tæt på at ramme mig. En lille lort. Fuck, blev han nu af? Er du den noob af? Vi skal... Ja, man! Woo! Hold kæft, man. Jeg ligger kun med et kill. Grenade. Op med mig. Olle, det er min store barret, jeg bor lige nu. Nice. Ja, så er der en bil. Hvor helvede det står stille. De forklarer sig selv, når det er AVP. Ja, man. En til. Nice shot, sir. One guy left. Ja, nice shot, sir. Thank you. Så er du garanteret at sætte dem til at bruge knife, hva'? Nej, de bruger havlgevær. Gør de det? Du sagde, det var en AVP. Ja, men altså, whatever. Det er ikke whatever, det der, det er et epic fail. Ej, det er epic nice. Ej, så står det stille, mand. Ja, tag det nu. Hold kæft, hvor Good one, jeg sir. gør det dumme. One guy left. Hvor fuck er ham den sidste henne? Jeg ved, han er der et eller andet sted. Det var lige hvor. Ja, fordi det var... Du var med Jason eller andet. Hold kæft, nice. Nå. Nå, okay, det er der, hvor det hele kommer. Så skal jeg være med. They got me pinned down here. Den ser godt, den der. Ja. Good one, sir. There's one Jeg tror også, jeg vil lave en only sniper. Ja, man. Jeg er den, der fører med kills. Hold kæft. Jeg fik også bare lige 2. Nej, står der stille? For helvede. Jeg kan bare ikke fatte, når de skal stå stille. Der. Nej. Der er Obama tæt. Nej. Lige over hovedet på mig, mand. Kæft, der er ingen der. Selvom jeg plejer at være en ret god sniper. Det er da bedre, end du er i Combat Arms. Ja, det var også en epic fail lige der. Ja, du lavede en stor epic fail. Skal vi gå ned og nakke ham med pistol, hvis jeg kan finde ham? Kom nu her, mand. Der er ikke noget hvidt, det er kun dig. Der var han sgu. Okay, der. Nej. Vi skal fandme snart lave multiplayer. Der var tæt, mand. Det så fucker du jo af, ikke? Nej. Ja, vi havde lavet en anden video, men en eller anden grund synes William ikke, det var nogen god video. Det var det heller ikke. Så han slettede den. Det var ellers en fucking god video. Nej.
Jo, det var. Nej, det var jo. Bare på grund af, at jeg hele tiden dræbte dig. Okay, vi fik ham. Ja, men. Bare ret. Og til stor overraskelse. Taking fire. Need assistance. Andre spiller nok ved, så er, hvad nu fanden hedder. Hold hjem. Den anden sniper. Scout. Nej, Scout. Scout. Den skyder altså ikke selv godt. Ret Jeg er til god med den. orientering. Ja, du er sådan en noob, du er. Jeg har ikke nogen. Noob er det dig. Det eneste noob er det dig. Ja, EVP noob. Ved du det? Ikke mit problem. AVP noob. Good one, sir. One guy left. Ja, okay, der er en tilbage. Counter-terrorists Nå, fik win. jeg så. Oh yeah. Ja, 75%. Klar, jeg Ja, er woo! Lock and load. Okay, men jeg har fundet et godt snipersted. Jeg elsker det. Vi skal også snart i gang med at lave Minecraft-videoer. Ja. For helvede. Skyder efter mig, altså. I can use some help over here. Tæt den. Ja, du skal ikke kæmpe. I'm pinned down. Nu laver vi Der er ingen anden, der bare Counter-Strike-videoer. One guy left. lige er sjov, man. Jeg skal fandme også lave nogle Minecraft. Fedeste spil i verden. Ja, det er det fedeste spil. Counter-terrorists win. Du finder ikke noget bedre spil end. Altså ikke sådan lige umiddelbart. Men grafik? Jo. Der er mange spil, der er bedre der. Og nu Warfare. For eksempel. Alle Call of Duty game, de har god grafik. Og se for det eneste, jeg ikke synes, de er for gode til at lave det deres hænder. Ja. Det skal de lige have. Det siger ikke selv. Two to go. Nej, der har de alle sammen handsker på. Det er lidt noller. Ikke alle. Counter-terrorists win. De fleste i hvert fald. Hvor bare med Kevin. Det kan være, at vi skulle tage at slutte af, Olle. Ja. Efter Ej, vi skulle da allerede... Efter den her runde, tror jeg, skulle vi slutte af. Ej, vi skulle da allerede begynde. Nej, Det ville for det. helvede. Jeg kalder en ordentlig epic fail. Det er sad. Two to go. Jeg kan i hvert fald skrive til en af de andre. Og One left. til del med videoen, så er der ikke specielt mange, der har svaret. Og vi har fået en rigtig. Counter-terrorists win. Okay, Så- vi slutter af nu. Så hej. Jeg har lige en ting, jeg gerne lige vil sige. Ja, værsgo. Så jeg siger desværre ikke svaret på det rigtige svar. Det må vente, til der er flere, der svarer på spørgsmålet. I kan få den igen. Hvad er der på tv? Som i Så er sidste det færdigt. video, der sagde han, det er ikke noget, der er i tv, eller noget, der er ovenpå, eller sådan noget. Jeg kan sgu ikke huske, hvad du sagde der. Whatever. Du sagde i hvert fald, what the fuck. Damn. Nå, okay, vi slutter af nu. Hej hej YouTube. Hej hej. Ses næste gang.